Skov igen. Peter Ankersen. Godt indlæg her, Rasmus Falk! Og en fantastisk redning af Grønnebust! Er der vanvittig en redning? Norsk akrobatik derinde, og han holder ved den. Utrolig målmand. Her finder han det frem. Og et super indlæg. Og Peter Ankersen. Nej, for en redning. Det er årets redning. Nej, den for en redning. Den har jeg givet. Ned i bunden af målet. Det er sindssygt. Vanvittig. Den får også lige der skrue, der gør, at det ikke ryger over linjen. Ej, men det er spektakulært. Men læg mærke til, højre armen kommer med det samme. Han erkender, okay, den er nok på vej mål, den her. Den der redning er sindssygt. Det der napper han lige der. Marginaløj, ja, det. Ja, se det udtryk her. Han ved det godt. Ja, ja. Thank you.